Vi er ved at lave Afghanistan for at snakke med soldater om, hvordan det er at være i krig. Krigen herovre i Afghanistan går ikke så godt lige nu. Danske soldater her, vi er ved at gå ned. Vi er ved at gå på kurs, eller vi er ved at gå ned, men det skal vi nok se, at vi får rettet op på. Som nok kan se, så går det ikke så godt. Så, men vi har en bag ved her i studiet, som vi gerne vil have. Det er sjovt. Det kan kun være sjovt. Der er blevet sjovt. Ja. At det er fedt at tænke på, at man engang mister sine venner. Nej, det er det ikke. Ja, jeg synes, at det er dumt, at der skal være krig. Ja, det er dumt, at der skal være krig, men det er sjovt at skyde folk, og det er irriterende. Når de irriterende, okay. Bare ikke skyde folk. Bare ikke skyde dine venner, vel? Ja, det skal man gøre. Super. Er der noget, du synes, vil fortælle os om militæret? Nej. Altså, give dem derhjemme gode råd. Nej, hvis de vil være soldater, så skal I bare gøre det. Så skal I bare gøre det, her. Så, hvis I skal være soldater, så skal I bare ud og have det mega sjovt på døren. Ja. Og hvis I har andre spørgsmål, så skal I bare finde Jesper Hesselberg. Tilbage til jer hjemme i studiet.